Hej Skorpion! Så blev det juli måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Det første, jeg lige vil sige til dig, det er, at du skal huske, at det her det er en generel læsning. Og for at få meddelelser kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så må du skrive en besked til mig inde på Facebook eller på YouTube, og så vender jeg tilbage til dig. Det er sådan, at på min Facebook-side under tjenester, der ser du min prisliste. Og der kan du også se en lille beskrivelse af, hvad for nogle ydelser jeg leverer. Ønsker du at få, få mig ud til en tøseaften eller en hyggeaften sammen med nogle venner, så kan I booke mig til et hyggeligt arrangement, så skal jeg nok komme og lave lidt hygge sammen med jer. Men kontakt mig, så finder vi ud af det. Jeg er rimelig fleksibel, og særligt nu her, når jeg har sommerferie. Når det så er sagt, så må vi hellere komme i gang, fordi der sker jo så meget i skorpionens liv. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er justice. Så der kommer altså til at ske retfærdighed over en situation. Du har kæmpet særlig meget med at få nogle ting til at lykkes i dit liv, og nu begynder det endelig at gå i den rigtige retning. Der kommer lige væk på den her vægtskål, og sol og måne bliver ligesom fordelt ligeligt. Står du i en situation, hvor du lige er blevet skilt, så vil de økonomiske foranstaltninger altså blive delt med retfærdighed. Men retfærdighedskortet kommer rigtig ofte, hvis der er en juridisk sag, der venter på at få en afgørelse. Så det er ikke alle, det vil resonere til, men det vil kun resonere på nogen af jer. Men der vil i hvert fald komme balance i dit liv igen. Det næste kort, du har fået, det er 8 mønter. Og 8 mønter handler om, at nogle gange, så har vi været så meget inde i os selv, at vi glemmer verden omkring os. Kvinden her, hun sidder og hækler og syr de her mønter, og hun har fuldstændig glemt tiden omkring sig. Så hvordan ser det ud i forhold til dit liv? Husker du at komme lidt ud af fra dine 4 vægge og kommer ud blandt resten af befolkningen og mingle dig lidt? Fordi du vil altså have godt af at komme lidt ud fra de vante omgivelser. 8 mønter handler også om at starte et nyt projekt, et nyt arbejdsprojekt. Så hvad hedder det? Hvad er det for et projekt, som du skal til at i gang med? Der er i hvert fald arbejdsmæssigt nogle ting, der skal til at gå op i en høj, eller der kommer til at gå op i en højere enhed, så der kommer balance på vægtskålen en gang til. Måske har der været ubalance på det økonomiske. Måske har du glemt at have det sjovt i hele den her proces. Men husk at få pudset vinduerne og nyd den gode udsigt, som du nu her har. Og sørg for at komme ud. Det næste kort, du har, det er 10 mønter. Og 10 mønter handler om en ny begyndelse. Det handler om en forbedring rent økonomisk. Så der bliver altså ligesom i den her periode, hvor du har trukket dig lidt tilbage. Det kan være, at det har været påtvunget. Det kan også være, at det har du været nødt til på grund af visse omstændigheder. Men det korte og lange har det i hvert fald givet dig noget tid til at reflektere over, hvad der ligesom skal til at ske, og 10 mønter gør, at nu bliver der ligesom ryddet op og sorteret ud. 10 mønter handler om en ny begyndelse, der kommer noget nyt ind i dit liv, og ofte, når vi har 10 mønter, så kommer der altså også en opjustering rent økonomisk. For nogen handler det om et indgangsbeløb i form af en
en bonus på arbejdet. Det kan også være i forbindelse med en forsikringssag. Det kan være, fordi det her det er altså arbejdsrelateret, hvor der kommer den her ligevægt. Og 10 mønter bringer altså noget rigdom med sig. Det kan for nogen også betyde, at man køber et skrabelod eller en lottokupon, men det vil altså være de færreste, det omhandler. Det her det er et engangsbeløb, som der kommer til dig. Så hold lige øje med finanserne, om ikke der skulle være en forbedring af din økonomi. Og for nogle handler det altså også om, at den her forbedring, den sker fra i dag af, og så til og med jul, der kan du se en positiv forandring i din virksomhed, hvis du har en virksomhed. Det er i hvert fald det budskab, jeg umiddelbart får ind for de virksomhedsejere, der er, eller selvstændige. Vi har den her døråbning helt ud til universet her, så der kommer altså til at ske noget nyt, og der kommer til at ske noget spændende. Og til dig, som der har din egen virksomhed, der kommer der altså til at ske en positiv ændring rent økonomisk. Men virksomheden kommer altså også til at blomstre og udvide sig. Mennesker, som ikke før kendte til dig og til det, du laver, vil høre om dig fra den her mund-til-mund-metode. Og det vil altså skabe nogle helt nye muligheder, som du slet ikke havde overvejet. Og det er altså også med til at skabe den her balance i juli måned. Meget specifikt, må jeg sige. Det plejer at være meget mere generelt, men sådan er det nogle gange, og sådan er det. Så det næste kort, du har fået, kære skorpion, det er tre bæger. Tre bæger, det handler om at holde en fest, at mødes med de mennesker, som man har kære. Vi har de her bæger, de er fyldt med frugter, og vi har den her kvinde, der springer ud af den her lilje. Min yndlingsblomst, de dufter så dejligt, altså. Men hun springer ud af den her lilje, og det er hver gang vi har en blomst, og blomsten den er sprunget ud, så handler det om personlig udvikling. Så den her juli måned, der kommer du altså til at udvikle dig sindssygt meget personligt. Du kommer til at få nogle endnu mere nære relationer til de mennesker, der er omkring dig. Og de ting, som der før var sløret, som du før var i tvivl om, det kom bare til at løse sig. Altså, det er ligesom om, at rent spirituelt, så tingene lidt mere klart for dig. Og det siger jeg også, fordi du har magikeren. Og magikeren handler om, at de her fire elementer, som vi har i tarot, hvad hedder det, hvad kalder man det, jonglerer magikeren rundt med. Så du formår altså at have mange bolde i luften, bevare overblikket, den tættere relationer med de mennesker, der er tæt på dig. Du formår altså de næste 6 måneder at få en øgning rent økonomisk. Og det hele det udspringer sig egentlig af en længere periode med stillstand, hvor du har været nødt til at sætte dig lidt i dit kreative hjørne for at få styr på nogle ting. Og i den forbindelse, så kommer der altså lige væk på den her balanceskål, eller på den her vægtskål, og der kommer retfærdighed over situationen. Så du er knivskarp i juli måned. Du formår at formidle budskaberne på en god måde, også de mindre gode budskaber. Du formår at have mange bolde i luften, og der er bare noget særligt magisk over dig.
dig og juli måned. Det sidste kort, du har fået, det er 7 bæger. Og 7 bæger handler om at have en masse valg. Så hvad er det for et valg, eller hvad er det for nogen valg, der kommer til dig her i juli måned? Og hvad er det, du har lyst til at vælge i det her tilfælde? Er det en kvinde, der sidder og knuger hendes knæ op mod hendes bryst og kigger på den her fantastisk farverige himmel? Og i det her tilfælde, der ligner det næsten sådan regnbuens farver, og igen for enden af regnbuen, der har vi altså en pose penge. Så der er altså en øgning i økonomien, om du vil det eller ej, men det vil ikke gælde alle her for juli måned. Det kan komme, det kan komme her i juli måned, men det kan godt være, at det først kommer i august, september for nogle af jer skorpioner. Men der er i hvert fald et valg, der skal træffes. Der er mange muligheder, og det er vigtigt at være opmærksom på de her muligheder, fordi at her der er der for eksempel en giftslange, og den er altså lige, du vender ryggen til giftslangen, så du skal altså også lige være opmærksom på, at du træffer det rigtige valg, at der ikke er en, der bider dig i nakken, og det så efterlader et spor i dig. Jeg håber, det giver mening, at det ikke er for meget volapyk fra min side af. Det er også, hun har øje på duen, og den hvide due er symbol på kærlighed. Så kærlighed vil være særlig fokus her for juli måned. Men der skal i hvert fald træffes et valg. Og så kommer der balance i dit liv igen, og det er jo fantastisk. Lyt til din intuition, stol på dig selv og din mavefornemmelse, og gå efter det du virkelig ønsker, og tro på, at mirakler sker, og magi også sker for dig. Og når det så er sagt, så har du fået dreams, som handler om... du skal lytte til din drømme her i juli måned. Din drømme er vigtig i forbindelse med den her guidance og den her vejledning, som universet sender til dig. Så din gode idéer, de kommer altså kommer til dig igennem drømme. Så har jeg trukket en krystal til dig, og du har fået månesten. Forhøjet intuition, vær ekstra opmærksom på din indre visdom, da den er pålidelig. Så endnu en gang en påmindelse om, at du skal stole på din intuition, og du skal være dig selv tro. Det var, hvad jeg havde til dig, kære skorpion. Det lyder jo fantastisk. Altså, det er jo aldrig dårligt, når der kommer ekstra penge ind på kontoen. Det ved jeg. Nu er jeg på SU, så det kender jeg alt til. Men vi ses i august måned. Jeg håber, du får en fantastisk juli måned. Tak fordi du kiggede med. Tak for alle dine søde beskeder. Vi ses.